klar. På vej til at få tjekket vores grej. Så må vi håbe, det er godt nok. Men det plejer der at være, så. Må det ikke det går? Are you red light runner? Yes, I'm Mary. Nice to meet you. I can't remember your name actually. Kenneth. Okay. Welcome in Grenoble. So glad to see you in real. I'm a teammate Fleming. Hi. Oh, Fleming. We've talked. Great. So Thank glad you. to see you. Nice. Ja, det tror jeg nok. For Danmark. Hvad så siger Så er det tid. Lige om lidt. Halv tid. Jeg siger CS:GO, synes jeg. Lige nu. gamle krop. Ja. Hej. Hvad så, Senior? Det er et. Ja, et skud. Et skud. Det var Flot, hva'? en strid stilling, ja. Ja. Alligevel også 2285. Akkumuleret. Hertil. 5 timer og 6 minutter. Så går det lidt i overpassen. Ja. Og nu kan vi se ned i byen et eller andet sted her. Ja. Så nu kommer jeg til at ryge knæene. Det er nær bare. Ja, det kommer til at rive nu. Nu kan vi gå for langt ud, Senior.
Nu nået ned til depotet omkring 40 km. Rimelig basket. Det er sindssygt varmt. Jeg tænker, det er omkring 30 i skygge. Det har sgu lige en indvirkning på kroppen. Der skal væske til. Og fødderne skulle heller ikke begynde nu. Men siger du til det, Singer? Jeg siger, det er varmt. Jeg har fandme været 30 grader siden kl. 10 formiddags, mand. Det er helt vildt. Det var det varmt. Hvad laver du? Jeg er lige ved at smøre lidt snask ind på tæerne her. Så jeg kan undgå at få nogle æbler. Eller flere, end jeg har fået i forvejen. Så det er sådan noget, det er glidecreme, hedder det. Så glider det hele lidt bedre. Kan du godt lide det? Er du pjattet med glidecreme? Ja, i hvert fald på tæerne. Er der andre steder, du bruger glidecreme? Nej. Er du sikker? Ja. Er du helt sikker? Så mellem ballerne der. Jamen, vi siger tak. Så er Flemming sendt afsted videre. Jeg har de sidste 12 timer her med noget hals- og lungebetændelse af en eller anden art. Og hele det sidste massiv her, der har jeg bare været en klods om benet på ham. Og bag, jeg kan slet ikke få luft. Jeg kan slet ikke få luft ned i lungerne. Så. Men der er ikke noget, der er skidt, uden det går for noget andet. Jeg har fået ham sendt afsted alligevel, selvom han som sædvanligt gerne vil gå ud sammen med mig. Men så blev det ikke denne her gang, så jeg vil stavre ned i midterdepotet her. Mangler lige 1000 højdemeter nu. Stille og roligt. Og så vil jeg se, om ikke jeg kan nå at løbe i mål sammen med ham en gang i morgen aften måske allerede. Han er godt løbende i hvert fald. Nu er han. Så vi ser på det. Det skal sgu nok blive godt alligevel. Benene kører i år, men det gør lungerne ikke, så desværre er det slut for mig. Men det kan man godt få lov at løbe.
lørdag morgen, og der er sket det hen over natten, desværre, at Senior han er blevet syg. Han har haft tiltagende problemer med at trække vejret, og det er noget lort, når man er i bjergene. Så han har trukket stikket og sagt til mig, at han vil sætte rigtig, rigtig stor pris på, hvis jeg kommer i mål. Så det må jeg prøve. Jeg er nået et par 100 meter op ad den første stigning efter midtvejs cirka. Noget der blev brugt til en vertikal kilometer. Her den anden dag i en konkurrence hernede, og den er vertikal. Det er crazy. Senior, det lykkes det her, sådan til dig. Jeg har netop passeret Croix, tror jeg det hedder. Skal det ned, op over Grand Colomb lige om lidt, og så og så skal jeg langt ned. Det går OK. Lad os se, hvor flot det er. Ja. Sådan, mand. Sådan. Godt, Flemming. Yes, mand. Godt kørt. Kanon, mand. Fedt. Fleming Anderson, 57e. 57 Fleming. Ah, il est plus dehors. On the guy from a flat bunch. It's okay. Oui, là-bas. Ouais. La chambre. Il change à... Passer 2 minutes. Juste de... Nå, Junior, hvad så? Hvordan går det? Lige nu går det meget godt. Det synes jeg. Nu er kommet med mål. 44 timer. Ja, det er fint nok. Jeg var nok blevet 64 timer, hvis du skulle have trukket mig med. Ja. Hvad kunne det gøre bedre til, hvis jeg ikke skulle have haft dig med halvdelen af vejen? Præcis. Præcis. Nej, det skulle ikke nok senere. Det er ikke det samme uden, så... Ja. Jeg var lidt træt nu. Lige lidt træt. Men well done. Jeg snakkede med en franskmand, han sagde, at han har løbet både UTMB og den her. Han siger, den er much harder. Ja. Meget harder, meget hårdere, ikke? Much harder. Félicitations. Nå, nu er det 1,5 måneder siden, vi kom hjem
som I så her for et øjeblik siden, så mangler jeg stadig 3 point, hvis vi gerne vil løbe UTMB her næste år. Så nu er vi på vej til Tjekkiet. Der er et løb dernede. Stofka. Stofka Progronezem. Ja, ultra. 3 point. Ja, det prøver vi på. Så det er også lidt anderledes. Det er ikke lige så bjergfyldt, men der er så til gengæld godt med pisøsende regnvejr og frostvejr og jeg ved ikke hvad. Men, det bliver dejligt. Skide med det. Så kan vi få prøvet Gore-Tex-udstyret lidt. Yep. We fought, we cried, nearly died on a mountain. Hollow sound of words. We spoke, we sang the avalanche on a mountain. In the sky. We heard, we saw God coming down to earth. In the sky, far from home, I followed you in the ground beneath our feet, by the peaks far from home. We've spent, finally reached the end, climbing these mountains. When we were young, we fought, we cried, nearly died on a mountain. In the sky.
1,5 måned siden, vi kom hjem fra Grenoble. Ja, og Skal vi bare starte forfra? ja, Ja. jeg sad lige... For helvede, hvad sker der? Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg vil ses.